Hi, der Mike da. Ich bin ein Lette. Duki Nuku, wieder? Und nenn dich. So. Oh, ja, das komme ich an. Let's rock. It's time to kick ass and chew bubble gum, and I'm all out of gum. Come get some. Hail to the king, baby. Get it to do. This really pisses me off. Thank you.
fremme. Havde ham da næsten. This sucks. Groovy. Shake it, baby. Okay. Cool. Ooh, I needed that. You guys suck. Hvad havde de der? I needed that. Oh,
Ja, jeg døde nogle par gange, men jeg håber på, at ja, det var hyggeligt alligevel at se, hvordan det spillede det. Og det er lidt mere svært, end jeg havde forventet. Så, ja. Så det var så bare det. Og jeg håber, I fik sit med. Hej, det er godt. Hej, hej, hej.